Hej folkens. I dag der spiller vi en slags GTA Minecraft. Og det er vildest, der spiller. Og vi skal til at sove, men whatever. I skal bare have det godt. Og I skal garanteret spille det her. Det er mega sjovt, siger han i hvert fald. Jeg skulle ud og plukke nogle fucking folk. Fucking hvad? Det er fucking idioter. Hvad? Der er kraftigt nogle mennesker her omkring. De gemmer sig, fordi de er bange. Uæh. Jo, der er gemt sig nogle mennesker. Men de var nok op og bange, for at de døde. Lækker bil. Fuld fart. Fuck, jeg lort det der. Jeg har heller aldrig spillet for. Men jeg har set nogen spille det. Man kan godt lidt. Jeg er lidt god til det. Min storebror lever sådan et spil. Der er sådan en YouTube-kanal. Men vi er bare lige lidt mere på den. Nå, hvad fanden sker der nu? Den går lidt i hak nu. Og det er vores iPad, vi spiller på. Farvel.